på søen. Hvis Tordenskjold stod lige her, så ville jeg naturligvis besejre ham på stedet. Men det gør han jo af gode grunde ikke. Nej, for jeg står lige her. Tordenskjold! Ja. Er der nogen, der har noget ild? Tordenskjold! Hvad i alverden laver de her? De har været døde i 80 år. Nå, så kan jeg bedre forstå, at jeg havde så svært ved at komme op i morges. Venner, viceadmiral Tordenskjold. Ja, hvad er det? Alt vel ombord. Nå, er besætningen på stikkerne? Ja, men der mangler 2. Nå, dem stryger vi. Ja, hallo de der. Vent lige øjeblik. Hallo, kom tilbage. Altså, det forekommer mig, at jeg har set den matros før. Ja, det er også en af Tordenskjolds soldater. Meget morsomt. Men kridtpiben får nok en anden lyd, når de hører, at den admiral, der står her foran dem, hedder Nielsen. Hedder de Nielsen? Ja. Dem har jeg hørt om. Har det det? Ja, der er skrevet en lille sang om dem. Er der virkelig? Kunne de godt tænke dem at høre den? Ja, syng frem. Har de set herr Nielsen, den lille venner? Kunne de ikke lide den? Altså, hør nu lige her. Ingen får lov til at fornærme Lord Nielsen. Er det virkelig Nielsen? Ja. Er de så en halv Nielsen? Han hedder faktisk også Horatio. Hip hip! Horatio! Hip hip! Hip. Tordenskjold, de er arresteret, og klokken er 2 glas. Nå, hvem skal ikke have noget? Det er ikke den slags glas, jeg taler om. Og i øvrigt så er jeg den eneste her ombord, der har tilladelse til at drikke. Hov, lille de. Nu skal de ikke være så kold høen. Det er jo ikke pænt at tage det hele selv, vel? Husk, Nelson Mandela. Hvad i alverden var det? Nå, det var vel bare deres hundelort. Sådan skal de ikke tale til en admiral. Hov, lille de. De skal huske på, jeg er skam selv admiral. Ha! Viceadmiral. Admiral. Vice. Admiral. Vice. Hvem sagde admiralens vise? Nej, det er en sketch. Altså, hold nu op.